Hej, mit navn er Emma. Jeg synes, jeg har været inde og se herrelandsholdet spille håndbold. Jeg har ønsket at få lov til at interviewe, hvad hedder det, Mathias Disse og Niklas Andin, og så, hvad hedder det, Hans Lindberg. Jeg sidder her sammen med Mathias Disse. Hej. Hej. Hvis du ikke var håndboldspiller, hvad ville du så være? Oha, ja, hvad vil jeg så være? Jeg plejer at sige, at jeg er så uduelig til alt andet end håndbold, jo, så jeg ved ikke, om jeg kunne blive til andet end håndboldspiller. Så har jeg nok været tilskuer, tror du ikke det, til herrelandskampene? Tak fordi du ville være med. Men selvfølgelig. Det glæder mig til at se, om det bliver godt. Det tænker jeg. Du var god i hvert fald. Jeg skal ikke klippe mig ud her, så tænker jeg, det bliver rigtig godt. Du var også god. Nå, det var godt.